det er meget håndgribeligt at begynde at ændre sin kost og ændre sine motionsvaner. Der kan man ligesom, det er meget enkelt at gøre. Men jeg tror, det er mere holdbart at gå i gang den anden vej i virkeligheden. Eller i hvert fald på et tidspunkt også at gå i gang med tankerne, fordi man er nødt til at se hele sit liv igennem, bare lige vil sige, for at finde ud af, hvor kom den der overvægt fra, eller hvad det er nu, man kæmper med. Og finde ud af, hvorfor man ikke har trænet, og finde ud af, hvorfor man konsekvent gør nogle dumme ting, som spænder ben for det, man egentlig gerne vil.